havde jo fødselsdag i går, og så havde jeg købt en lille fødselsdagsgave til mig selv. Jeg var blevet helt vildt forelsket i en køkkenmaskine, der hedder Thermomix. Det er en form for blender, som også kan tilberede mad, det vil sige, man kalder den blender med induktion. Den har de vildeste egenskaber, og jeg fik en demonstration i mandags, og jeg blev dybt forelsket. Så jeg kunne ikke dy mig og måtte bestille en, og jeg bestilte den i går og fik den i dag allerede, så helt fantastisk service. Og jeg tænkte, at jeg ville pakke den op sammen med jer. Ja. Hvad har vi her? Ja. Lad nogen her, jeg ved ikke, hvad det er. Det er dampindsatserne. Den kan også bruges til at dampe mad. Så der er lidt her, der var en spartel her. Nå, det kan jeg lige være med. Så. Og så følger der en Thermomix kogebog med. Det er vildt smart, så man kan lære at bruge den rigtig godt, og der er sygt mange forskellige lækre opskrifter i, og det er sådan fra hele verden. Alt lige fra polsk til mad til tacos til ja, alt muligt godt. Og en opskriftschip, sådan at den undervejs, hvis man sætter chippen i, så vælger man en opskrift, og så på displayet, der kan man se, hvad man skal putte i. Der er nemlig også vægt i. Jamen, den er for vild. Jeg glæder mig til at vise jer en video af, hvordan man bruger den. En lille brugsforvirring. Ser vidunderet ud. Jeg synes, den er vildt fin. Tror jeg nok. Det er, at man kan tilberede et helt måltid på en gang. Hernede, det er blenderen, hvor den også kan varme. Og så kan den dampe, hvis man putter noget hernede i. Så putter man den der ovenpå, så kan man lægge noget her også. Og så putter man låg på også, så den ligesom ser sådan ud. Og den fylder jo ikke ret meget, fordi den er bygget opad, så den passer perfekt ud i mit lille køkken. Det hun fortalte, hende der ville demonstrere den for mig, det var jeg ret imponeret over. Noma, de har den også. De bruger den til at lave mel ud af hummerklør, så de blender hummerklør, og på den måde får mel ud af det. Det synes jeg er helt vildt, at den kan holde til det, fordi den har sådan nogle sindssyge knive. Så den kan nok også godt holde til mit brug. Ja. Lige have den her af. Altså sådan en god følelse, man får lov til at drikke. Ja, så fik jeg den lige sat til, fordi jeg tænkte, at jeg lige kunne vise jer, hvordan man lige får kanden ud. Så nu må vi se, om den virker. Tada! Så er der liv i displayet. Den tager lidt tid. Der står, dæk ikke røreskålen med viskestykker eller lignende. Nej, okay. Og så næste. Og der er touch display på. Tving aldrig låget af røreskålen. Nej. Ja, det er fint. Videre. Så er vi nået til. Og så kan jeg tage skålen af her. Nu må se. Så er der nemlig også nogle herinde. Det er selve blenderskålen. Og det er også den, der bliver tilberedt ned i. Nu kan du se de her knive. Det er de knive, der er så voldsomme. Så den, ja. Den er helt vildt. Så skal man ikke stikke fingeren ned i. Så er der sådan en indsats, hvis man vil koge kartofler eller noget, hvis man gør det her i. Det jeg synes, der er ret fedt, det er, at man kan ikke rigtig gøre noget forkert. Altså, delene vil kun virke, som de virker rigtigt.
Så man kan ikke, altså hvis ikke man har sat det rigtigt på, så fungerer det ikke. Så man kan ikke ødelægge noget ved at gøre det forkert. Det synes jeg er ret rart. Sådan, så faldt den lige ned i hak igen. Så der er den her. Og så putter man den ned. Sådan der. Så er der jo vægt i også. Det er de her dutter her nedenunder, der afgør det. Så derfor er det ret vigtigt, at når man bruger den, at der så ikke står noget opad, eller noget, fordi så kan den ikke finde ud af det med vægten. Og så her, så hvis man trykker på vægt, så trykker man i nulstil. Sådan, så hvis jeg lige trykker, så begynder den at veje. Det er ret smart. Og så på den måde, så hvis man for eksempel bruger den her opskriftschip, så den sætter man bare i her. Der var hun ikke i. Voldsomt nok alligevel, den faldt ud af hånden på mig. Så registrerer den lige, at der er kommet en chip i, og så kan man begynde at vælge. Hvad fanden var det nu? Hvad var det nu, man gjorde? Jeg kan ikke huske, hvad man gjorde det. Opskriften. Ja, så, men jeg håber, at I synes, den var spændende og lige at få lidt bekendtskab med den her Thermomix. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt til at komme i gang med at bruge den og opdage, hvor meget man egentlig kan bruge den til. Og det vil jeg selvfølgelig også lave nogle videoer med efterhånden, så hvis der er nogen, der er interesseret i at selv anskaffe sig en, at man måske kan finde ud af, hvad det er, man går ind til. Det glæder jeg mig rigtig meget til at præsentere jer for. Så, men tusind tak, fordi I kiggede med, og vi ses igen. Hej hej!